Så nu. Første etape er i gang. Jeg har sovet en 6 timer, og vejret er perfekt. Pro tip, hvis du besøger Nyhavn om natten, så er der ikke nogen turister. Det var de første 3 timer, og jeg er så småt gået i gang med etape 2. Så jeg er lige nu midt i Valbyparken, hvor der er bælragende mørkt. Og på den anden side af den, der venter Gammel Køge Landevej, som bliver min ven de næste mange timer. Men humøret er stadig højt. Nu er jeg kommet til Greve, og jeg har samlet lidt moralsk support op på vejen. Hun har lavet lækker morgenmad til mig, Nutella-mad og kaffe og så videre, og nu er det faktisk bare tilbage til København igen. Nu er klokken 12 lige om lidt. Det betyder også, at halvdelen af tiden er gået. Og det betyder også, at benene er ved at være varmet op. Det var Greve tur-retur, og efter en god solid frokost bestående af mælkesnit og Capri-Sonne, så er vi klar til at straffe noget asfalt igen. Nu er det hjem til Mina og Mette på Nørrebro. Jeg har lige begivet mig ud på den aller sidste etape. Den etape, jeg har døbt overlevelse. Og det er sgu nok også sådan, det kommer til at blive de næste 20 km. Jeg er træt, jeg har ondt. Men giver op? Nej. We did it. We fucking did it. 100 km. Tak til alle jer, der har doneret, alle der har fulgt med. Det har været fuldstændig crazy. Uden jeres opbakning, så kunne jeg simpelthen ikke have gjort det. Og husk på, at selvom det er mig, der har gået julen videre, så er det altså alle jer, der har doneret og kommer til at gøre det, som rent faktisk giver julen videre. Så tak til jer. En gang imellem så får jeg sådan nogle skøre idéer, som det ikke i går. Jeg er helt vildt glad for al den støtte, I har givet mig. Det betyder virkelig meget. Hvis jeg lige hurtigt skal prøve at gennemgå fra start til slut, så startede jeg ud klokken 00.00, og de første 10 kilometer inde i byen, de gik jo bare som smurt, og da jeg så skulle til Greve og hjem igen, der gik det virkelig også overraskende godt. Det var også sådan en distance, jeg havde prøvet at gå før, så de første 50 km, de var mere eller mindre smertefrie. Så kan jeg godt mærke, at fra 50 til 70-75, der begyndte det lige så stille at komme de her små ting, en lille valve på den ene fod, og min hofte, og min knæhase og sådan noget der. Og de sidste 20 km, der havde jeg nok nået min grænse i virkeligheden, altså hvis det var, at der ikke var nogen omkring mig. Der skal derfor også lyde en speciel tak til Sara. Uden hende, så havde jeg simpelthen ikke, givet op ved de 90 km. Jeg var nede på et tidspunkt, og vi snakkede sammen. Hun var i mit øre hele tiden og gav mig støtte. Jeg vidste også, at hvis jeg ikke kom op på de 100 km, så ville jeg bare ære mig. Nu var jeg kommet så langt, så det var bare powerful. Jeg tror ikke, jeg har så meget andet at sige end tak. Det er det eneste, jeg kan sige. Og så vil jeg ønske jer alle sammen en glædelig jul.